så gør det lige snart, den rammer. Og nu er den skruet fuldt op. Så den rammer det der. Det ved jeg ikke, om jeg er for meget, det der. Det er fint, det er fint. Du siger bare ting. Nå, hvordan skal jeg sige til, mand? 1, 2, 3, nu. Er du med? 1, 2, 3, nu. Fuck, det er sprønt. Åh, det gik stærkt. Det er det, jeg tog det ikke.